Velkommen til Radio Jazz. Welcome to Radio Jazz Copenhagen. Ja, velkommen og welcome og Jing Dobra, hvis vi skulle have nogle polske lyttere på i aften, og guten Abend til de tyske. Det er live, det er nyt om jazzscenen, det er blevet mandag, og jeg lader mig allerede nu sige, at vi er den eneste, så vidt jeg ved, den eneste æterborgende kanal, der ikke diskuterer Allan Simonsen og hans fejltrin i Cha-Cha-Cha. Jeg tror faktisk ikke engang, vi har en Cha-Cha-Cha-plade, når jeg løber listen igennem fra i aften. Men lad det nu fare, vi har masser af gode gæster. Først om lidt skal vi hilse på Lone Selmer fra Lone Hugo Band og meget andet. Så klokken cirka 21.30, der gælder det Burt Bacharach, den store boks her. Og hvem i Danmark kan være bedre til at fortælle om den end øleksperten i øvrigt, Carsten Bertelsen, der har nogle fantastiske foredrag. Han er også musiker, og så er han altså også Burt Bacharach-specialist. Så kommer vi til det tidspunkt, hvor vi skal beskæftige os lidt med, hvad der sker ude i byen og på land. Og der skal vi møde den agenten for den spanske flamenco- og jazzsangerinde Burka. Burka, tror jeg, det skal udtales. Ikke at forveksle med Burka. Det har vi haft længe hjemme, men Burka kommer altså og giver koncert i Viften. Og ja, hendes venner kalder hende Cheese Burka, fordi hun er meget glad for burger og ost. Spøj til side, så går jeg igennem, hvad der sker på scenerne. Og så kl. 22.45, så har vi besøg af Lea Nielsen fra Ernie Wilkins Almost Big Band og mange andre spændende ting. Kender I ikke Lea, så glæder jeg til det, 22.45, og efterfølgende tager vi fat i de nye CD'er, og der er 10 stykker i aften. Vi har Søren Trane i teknikken, Christian Rode Nielsen hedder jeg. Jeg har lidt med stemmen, og det er ikke af den grund, I tror, men det er simpelthen, fordi jeg er bevæget over nogle af de gode ting, vi skal igennem i aften. Men først, så skal vi lige skrue tiden 23 år tilbage, fordi den 14. oktober 1990, ja, der mistede verden den store komponist, kapelmester eller dirigent var han jo, Leonard Bernstein. Så skal vi ikke høre I Feel Pretty. Her er den med Bertram Beck's Quintet. Thank you.
Paul Gregersen, Lars Black, Gorm Lertoft og Bertram Beck på klaveret I Feel Pretty af Bernstein. Og gør du også det, Lone? Bestemt. Do you feel pretty? I feel so pretty. Det kan jeg godt forstå, fordi du har mange gode ting på programmet i dag. Ja, jeg... Og velkommen til. Jo, tak. Du har jo været her nogle gange, men hvis det ikke her i de studier her. Nej, det var et held, at jeg fandt det. Og du er jo en af dem, der spiller mange forskellige ting derude, og både lidt af det ene og lidt af det andet, men du er herinde i dag for at fortælle både om, ja, om det ene og det andet selvfølgelig, og det tredje. Ja. Du er jo for eksempel blevet et slags fast medlem af den gamle gruppe Burning Red Ivanhoe. Ja, Burning Red Ivanhoe, som den 2013-versionen i hvert fald, fordi Burning er jo et band, der kan strække sig vidt og har haft... Hvis man igennem tiderne ser på det, har haft rigtig mange forskellige solister og mennesker med. Og man rydder helt tilbage i 60'erne jo, i virkeligheden, ikke? 67, tror jeg. Ja. Carsten Vogel er i New York lige nu, så jeg er glad for, at han ikke kan høre det, for han vil rette mig. Nej. Det kan han sagtens, fordi han kan tage os over netradioen jo. Men, jeg ved, at de startede det her sidste i 60'erne i hvert fald, 67. Ikke? Ja. Og, der hvem er med i gruppen i dag? Jamen det er Carsten Vogel og Kim Menser, og så er det Asi Roer, Claus Menser, og Jens Runge, og så mig, der spiller den på noget keyboard og whack. Og synger lidt også, ikke? Og synger lidt, ja. Ja. Er det så, det er noget af det, ja, I har både nyt og gammel på repertoireet, men hvordan med publikum? Er der kommet nye til, eller er det den der gamle klan, der godt kunne spille, køre den sådan, altså, sådan lidt på nostalgien, eller hvad gør I? Altså, nu har jeg jo ikke været med så længe, så det kan jeg jo ikke, jeg ved det ikke rigtigt. Har du været med nogle gange, ikke? Jo, men altså, jo. Ej, det rykker sig så meget, det er jo på en eller anden mærkelig måde avantgarde, jazz, punk, rock, soul, funk. Ja, men de navne, du nævner, så bør det jo næsten bestå af det hele. Jo. Men, men jo, det er både ældre og unge mennesker. Ja. Og I har lige lavet en ny CD for nylig, ikke? Og jo. Der skal vi høre et nummer fra den. Ja, men skal jeg ikke lige sige, hvor man kan høre os? Jo, det er så den 20. oktober. Ja. Nej, november, undskyld. Og hvor først det november. Ja. 20. november i Kalundborg, 22. i Hvidovre til Hippie Galar. Aha. Og så den 23. på Loppen. Så det er en lille tur. Ja, det må man da sige. Mm. Og I har allerede spillet et par gange i år, ved jeg. Ja. Jeg har jo selv oplevet det, og det var jo utroligt spændende. Og så er det jo første gang, man kan høre Burning Red Ivanhoe, uden at lokalet er tykt af galar og alt muligt andet, ikke? Altså, nu tænker jeg fra publikum. Jo. Der blev jo fyret nogle ting i gamle dage. Men hvad hedder nummeret, vi skal høre? Vi skal høre et dejligt lille kunstnummer, som hedder Mind the Gap. Mind the gap.
den gamle Sio 413-værdige front her, Carsten Fogel, ja. Med Burning Red Ivanhoe og jeres nye CD. Hvad hedder den CD? M144. Den må man ud og ja, have. Den skal man have. Den der cover er helt fantastisk. Ja, ja, ja. Det er en meget fantastisk cover. Se, det er så en side af dig. Burning Red Ivanhoe. Og helt aktuelt, så kan man jo om ikke længe høre dig i Paradise. I Paradise Jazz, ja. Og hvad handler det om derinde? Jamen, det er jo gode gamle Lone Hugo Band med skønne, dejlige Hugo Rasmussen. Ham ser man ellers ikke så meget på scenerne, synes jeg. Nej, vel? Nej. Nej, han er... Og så Jakob Dinesen på tenorsaxofon og Mads Hyne på trombone. Ja, og dig. Og mig, ja. Og I spiller jo også sådan lidt ældre repertoire, så vidt jeg ved, ikke? Det gør vi. Er det standards, eller hvad er det, I spiller? Ja, ja, det er primært standards, og det er sådan yndlingsnumre, og ja, det er bare fantastisk. Jeg elsker at spille med det orkester, fordi det, der er sådan en fantastisk stemning, og så lige præcis konstellationen af, at der ikke er nogen tempererede instrumenter, kan man sige, ikke? Er der er ingen trommer. Der er ingen trommer, og der er ikke noget klaver. Nej. Eller guitar. Nej. Hvad er inspireret i? Hvad er I sådan inspireret af, sådan rent musikalsk? Skal jeg sige os selv? Ja, ja. Okay. Nej, altså, jeg tror, vi er inspireret af øjeblikket. Du har taget en lydbid med, så vi kan høre. Hvem er det, der spiller på CD'en? Det er... Er det samme besætning? Ja, det er besætningen her. Det er de drengene. Ja. Og det er Too Marvelous for Words. Lone Hugo Band. You're just too marvelous for words. Like glorious, glamorous, and that old standby amorous. It's all too wonderful. I'll never find the words that say enough, tell enough. I mean, they just aren't swell enough. You're much too much, and just too very, very to ever be in Webster's dictionary. And so I'm borrowing a love song from the birds to tell you that you're marvelous. Too marvelous for words. Marvelous, too marvelous for words.
Ja, Lone, det er jo næsten synd, du ikke har lidt sydlandsk i blodet, fordi så kunne I jo hedde de fire med skæg. Christian for pokker. Nej, Lone Hugo Band, ja. Eller Hugo Lone Band, står der faktisk her på programmet. Vækster I lidt? Det er en skrivefejl. Det er en fejl. Lone Hugo Band, og det er et ord. Lone Hugo Band i et ord. Lone Hugo Band. Ja. Og det hedder det selvfølgelig, fordi Lone Selmer, som er aftens gæst nu her, synger vokal, og så Hugo Rasmussen på bas, og som sagt, Mads Hyne på basun, og Jakob Dinesen på sax. Og her fik vi så et nummer, der kan komme på en CD. Måske. Ja, det håber vi. I går og puster med noget her. Ja, nu må vi se. Det skulle bare gerne blive til noget. Vi har jo i sin tid gået i gymnasiet sammen, og der allerede dengang havde du jo mange musikalske ting. Jeg kan huske, der var nogle musicals, hvor du var meget på, og der var nogle rytmiske aftener, hvor du også gav en meget gas, og det var smadret hyggeligt dengang. Ja. Og for allerede dengang mener jeg faktisk, du også sang ældre sange og sådan noget. Ja, standards. Ja, ja. Ja, eller det, vi i Danmark kalder for det ældre repertoire, ikke? Ja. Og danske ting. Jo, det er stor forkaldet for det. Er det noget, du altid har kunnet... Hvad er det, de ting har, som nye ting ikke har, udover at folk kender dem i forvejen, så det kan være nemmere at sælge dem, men altså... Altså, har nogle kvaliteter, man ikke længere dyrker, eller hvad er det? Jeg synes bare, der findes så mange fantastiske melodier. Og, altså melodier og akkorder, som jo er fuldstændig vidunderlige. Og rører mig. Altså det rører mig på en eller anden mærkelig måde. Og jeg, det har altid sådan rørt mig. Jeg har altid blevet sådan... Jeg har altid følt mig lidt tiltrukket af det der... Genkendeligheden, der giver en anden ro eller sådan noget. Det ved man, jeg. Man laver også spændende akkorder i dag. Jo. Det er slet ikke, at ny musik overhovedet ikke er spændende. Det er slet ikke absolut ikke det, jeg siger. Men jeg har bare... Jeg tror, det er sådan... Det er det lille nostalgiske hjerte eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er der. Jeg kan ikke sige, hvad det er. Altså, jeg har bare altid været... Jeg er da meget enig med dig, det der er utroligt fascineret gammel, og... men altså, jeg kan også godt lide meget, rigtig meget ny musik, ja. Dog. Og laver også selv lidt ny musik en gang imellem. Det må man sige ja til. Ja. Og så vil jeg da lige spørge, fordi udover at du tager ud og spiller og sådan noget, så underviser du også lidt i kor og sådan noget? Ja, jeg underviser på Borups Højskole. Ja. Laver rigtig meget kor og sang, mit kor. Og spiller ellers med, hvad der nu kan dukke op. Og Nana spiller du med? Og med Nana Lyders, ja. Ved I lige, har været i hvor det henne? Ja, vi har lige været rundt her på Sjælland, og så næste weekend, der er det Jylland Randers, der står for skud. Nana Band. Nana Lyders Band. Nana Lyders Band. Det skal vi nu ikke høre, men vi skal derimod høre en... nu talte vi lige om de der evergreens, de gode gamle danske. Ja, fordi så der kommer igen en reklame her, fordi der er jo masser af forskellige. Jeg laver lige rimelig meget forskellige her. Og hvad er grunden til det næste, vi skal høre? Det er nemlig H.C. Jørgensens, et orkester, der består af Dan Hemmer og Aske Jacobi og Frans Rifbjerg, ja. og Asi Rua. Sjovt nok... Det er en rigtig god sammensætning, og I klæder hinanden rigtig godt. Jeg har også sunget på nummer med jer, faktisk. Kan du huske det? Ja. Det hedder H.C. Jørgensens, og vi spiller på Mandela på Vesterbro den 2. november kl. 22. Men Dan, han kan ikke være med der, så derfor hedder vi bare... Det er bare H.C. Nej, vi hedder H.C. Jørgensens i entréen. H.C. Jørgensens i entréen. Nå. Ja, for de kommer med ikke helt ind. Men så vidt jeg ved, er der ikke entré. Man går lige ind, ikke? Man ved det ikke. Jo, men ja. det er sådan overført altså, betydning, at så går man ikke helt ind i... Så det der med entré, det skal man ikke lægge i? Ja. Nej. Men, der er ingen entré. Der er ingen entré. Men vi skal høre en gammel ting, Poul Henningsen, er det ikke den? Kys det hele fra mig. Kys det hele fra mig, ja. Det er igen Lone og dengang H.C. Jørgensen. Det er meget muligt, byen har tårne på. Men det mor mig altså mere, end morgen er går. I de dæmringslyse gader hjem fra Atlon. Møde første morgen, men og sidste natvogn. En fuld mand med sin sang, en ismand med sin stang. Dagen i gang, tag og kys det hele fra mig. Første nette pir, de sidste lette pir, trætte pir, tag og kys det hele fra mig. Jeg synes, at dagen netop ender så kønt, sådan med morgens stemning, sollys og grønt.
byens konkyliesang. Den københavnske klang, lyt en gang, tag og kys det hele fra mig. Godt nok er byen et venligt sladderhul. Pressen er i hvert fald temmelig smadderfuld. Lad dem leve, Olsen, Madsen, Pedersen, Sørensens. De må leve for mig med hvem de vil. Hos Jørgensens, om Hansens kone har lidt knas med Jensens far, det er kun ret. Hils dem alle fra mig. Om mund en kvinde kan omgås sin forrige mand. Ja, for fanden, tag og kys dem alle fra mig. Der er for meget moras besværlighed til. Kys i hinanden, det er kærlighed til. Hvad folk de laver sammen, det er kun fryd og gam, ja og am. Tag og kys det hele, tag og kys det hele, tag og kys det hele fra mig. Tag og kys det hele fra mig, en gammel sag fra 1932, lige hvad vel, hvis nok oprindeligt, ikke? Og her var det så Lone Selmer, der har været siden kl. 21, og altså skal spille med det ensemble der, den, hvornår var det? Den 2. november på Mandela. På Vesterbro. På Vesterbro, lige ved Halmtorvet. Ja. Og ja, gammel Poul Henningsen og Lone, jamen, nu har vi jo hørt nogle af de forskellige ting, du går og laver. Mm-hmm. Både Burning Red Ivanhoe, hvor du synger og spiller med, og så var der Lone Hugo Bands. Vi skal måske lige gentage, at det var med Hugo Rasmussen, Mads Hyne og Jacob Dinesen i Paradise på tirsdag den 29. oktober kl. 21. Og der er entré, men det er der ikke på Mandela. Nej. Og her er sådan noget, og sådan kan vi blive ved. Den næste gæst er så småt kommet, men overløbelse det. Vi skal jo tale om den store, helt nyudsendte boks med Burt Bacharach, Anyone Who Had a Heart. Der er også en bog med, og masser af CD'er og alt muligt andet. Og uanset om man er til jazz, om man er til rock, eller hvad man nu er til, og pop og viser og hvad, så kan man altid hente noget i Burt Bacharach. Det skal Carsten om lidt fortælle om, som kan en hel masse ting, som vi også har skrevet. Men Lone, du skal faktisk synge Burt Bacharach nu. Ja, det siger du, og jeg vil vide, hvor du har optaget det henne. Jamen, det kan jeg ikke huske. Nej. Men, der var en aften, hvor du lavede noget, og jeg tror, det er med Dan Hemmer og de der. Okay, ja, det vil jeg da glæde mig til at og høre. Og Frans Tarifbjerg, som jeg kalder ham for. Hvor du synger I'll Never Fall In Love Again. Åh, oh, Gud, ja. Og den kan du godt lide. Jo, jeg elsker den, ellers ville jeg da ikke synge den. Nej. Så, men det er bare altid ligesom, det er sådan meget spændende at høre noget i radioen, man ikke har hørt ikke før. Har hørt før. Jamen, jeg kan garantere dig for, at den er i orden. Okay. Ellers ville jeg ikke tage den frem. Ikke? Så med den Lone, så vil jeg sige rigtig mange tak, fordi du var med. Bliv bare siddende lidt og vildt dansk vand, så skal vi tale Burt Bacharach. Det var hyggeligt. Du kan jo også lide ham. Det kan jeg i hvert fald. Men her kommer altså I'll Never Fall In Love Again med Lone Selmer. What do you think?
That's what you get for all your trouble. I never fall in love again. A girl, you get enough germs to catch pneumonia. After you'll do, he'll never phone you. I'll never fall in love again. I'll never fall in love again. Don't tell me what it's all about. You only get pain and heartache and sorrow. So at least until tomorrow, I'll never fall in love again. I'll never fall in love again. What you get for all your troubles? I'll never fall in love again. I'll never fall in love again. What do you get when you kiss a guy? You get enough germs to catch pneumonia. After you do, Burt Bacharach og Hal Davis og I'll Never Fall in Love Again fra, så vidt jeg ved, ja, det har jeg i hvert fald læst, 1969. Ydmygelse, jeg synger det samme vers hele tiden. Ja, jeg var helt bange for, når det er live. Publikum, der råber, nu skal vi have kaffe. Ja, og apropos ydmygelse, så skal jeg altså lige fortælle dig, Christian, at Bønnings plade, den hedder jo ikke M144, den hedder jo simpelthen B-R-I. Som i
B-R-I, Burning Red, Ivanhoe. Det er fordi, på den plade her, den nye CD, der er der et nummer, der hedder M144, som vi spiller, som Carsten har skrevet her, det her, som vi spiller live. Og så bliver jeg helt forvirret. Det var jo debutpladen, der hed. Eller det er, gå ned i din lokale pladeforhandler og spørg efter den nye med Burning Red, Ivanhoe. Sony Music. Er total. Den er blå på forsiden, og den er rigtig dejlig. Og vi hørte jo en nummer fra den her. Og her sang du Burt Bacharach, og nu har vi altså en Burt Bacharach-specialist, vil jeg godt sige, men også alt muligt andet. Carsten Bertelsen, velkommen til. Mange tak.